Jeg valgte at give min julegave til Red Barnet, fordi jeg synes, det var en rigtig fin mulighed for at give noget videre til nogen, der har brug for det. Jeg synes, at det var rigtig dejligt at få lov til at støtte verdensbørn med min julegave. Jeg mangler ikke noget sådan rigtigt. Jeg vil hellere give gaven til nogen, som kunne bruge den, og som jeg tror vil få rigtig stor gavn af den.